What is your name and what is your job within the veterinary profession? Princess Oya Abara Yusuvastriyosun İveçeniye Avdelin Sisi Saysun O. How does the issue of diversity, equity, and inclusiveness affect you? Dayakom til Danmark i 93. Havde jeg ikke kendskab til Danmarks lovgivning om hvordan jeg kunne opnå dansk, fuld dansk autorisation og så bo min uddannelse som dyrlæge i Danmark. Og jeg kendte heller ikke nogen dyrlæge på det tidspunkt, så gik der 2-3 år. Efter jeg er startet på veterinær uddannelsen i Danmark, så har jeg opdaget, at de har stillet forskellige krav til, udenlandske dyrlægerne, og jeg var den eneste, der blev stillet krav om, at jeg skulle have en adgangsgivende dansk eksamen for at kunne starte på veterinær uddannelsen i Danmark. Og det var en diskriminerende forhold over for mig. Men da jeg har gennemført uddannelsen, så har jeg også opdaget 1 eller 2 år senere, at der var også nogle forhold, som også var meget forskellige. Generelt kan jeg sige, at der er ikke ligestilling med hensyn til, hvordan Danmark autoriserer udenlandske dyrlægerne. Det gælder også for lønforhold, men til gengæld kan jeg se, at de offentlige arbejdspladser i Danmark, som ansætter udenlandske dyrlæger, de er meget kummelige, og de søger vi op til ansætter udenlandske dyrlæger. Men med hensyn til mangel på det, i min arbejdsplads er vi ca. 65 dyrlæger, og ca. 20% af dyrlægerne er udenlandske afstamning, og der er dyrlæger fra forskellige lande, så er der mangfoldighed og gummelighed i vores arbejdsplads, men med hensyn til lønforhold, er det mit indtryk, at der virkelig udfordrende med ligestilling. What do you believe we could do to improve in the veterinary community to promote diversity, equity and inclusiveness? Jeg synes, med hensyn til autorisation af udenlandske dyrlæger, må der være fælles og standard retningslinjer. Og der må ikke være stor forskel. Men hvis vi kommer nu har praksiserfaring fra sit hjemland, eller hvis vi kommer nu har lavet en masteruddannelse eller PhD-uddannelse, så kan jeg godt forstå, at det tæller som ekstra pointer. Men der må findes en standard samme procedur for autorisere udenlandske dyrlæger. Med hensyn til ligestilling for lønforhold, så må der må være fokus på det, om det er samme for forskellige forskellige arbejdsplads. Men med hensyn til gåmålighed, jeg har ikke noget tilføje, fordi jeg mener ikke, der er nogen problemer med gåmålighed. Men det kommer også an på personlige egenskaber for den udenlandske dyrlæge. Den dyrlæges for eksempel sproglige forhold, om han går til skriver og så taler godt i dansk. Og så hans eller hendes erfaringer som dyrlæge spiller også en stor rolle.